Og Axel. God aften og velkommen til Mokko TV. Jeg er John, gammel tosset YouTuber. Klokken er 8 aften, torsdag. Kristi Himmelfarts dag. Det er min dag 29. Min YouTube channel. Jeg har fået spist aftensmad en nudelsuppe, som faktisk smagte fint. For jeg har snittet en lille pølse ud. Yes, jeg har mest lyst til bare at hoppe i seng og se tv-serier. Så det vil jeg gøre, men det er så dag 29 dag. Og det er simpelthen dag 30. Yes, i morgen kan jeg lave sådan lidt længere video, hvor jeg går igennem mit mad. Men der er ikke sådan rigtig noget at gå igennem, fordi jeg købte jo for 5.000 kroner mad ind. Jeg har stadig 9 nudler her. Og der er stadig 24 pakker pastaskruer og 10 spaghetti, og der er stadig 10 kilo ris. Jeg er ikke rigtig gået i gang med risene. Men det er det sidste kiks, og alt slikket er jo spist. Men hele fryseren er jo proppet af kød. Jeg købte jo 3,6 kilo hakket grisekød for 40 kroner og 10 kroner for 90 kroner på tilbud. Så alle skufferne er altså proppet med hakkekød, der pålægger alt muligt. Gisterpølser. Så jeg fortsætter altså juni måned. Jeg kunne også godt tænke mig at fortsætte juli, august, måske september. Men der er altså også en græns for det. Mit liv er altså ikke særlig spændende i forvejen. Så jeg skal gå sådan her helt til efteråret. Det er sådan lige lige overkanten. Det vil nok være altså rent vægtmæssigt ved at tabe vægt. Vil jeg ikke få noget ud af det her måned. Jeg har spist 12 poser chips, 450 gram, så jeg har spist 5-6 kilo chips. Jeg har spist helt sygt meget, plus jeg har spist 2 kilo slik. Så hvis jeg skal have noget vægtmæssigt, så skal jeg, og de næste 2-3 måneder, kan jeg måske tabe mig lidt. Yes, jeg har nok tværtimod taget på i vægt nu. Jeg har lige spist over 5 kilo chips, 5-6 kilo og 2 kilo slik. Jeg har taget to frankfurt op til morgen. Simpelthen laver kartoffelmos med brun sovs. Og så er der en omgang. Så er der det sidste gulerødder tilbage her. Og så er der et spørgsmål, hvor lang tid løgene kan holde sig. Men jeg tror fint, man kan spise bare det her oksbouillonsum. Det kan også være en dag, jeg skal tælle, hvor mange løg der er, så det simpelthen passer. Jeg bruger jo 2 løg ad gangen. Det kan også være, at vi skal helt ned på 1 løg, men jeg synes, der er så mange løg her. De holder sig altså ikke super langt. Yes, jeg tror bare, jeg skal tage 2 løg ad gangen, når jeg laver suppen nu. Der er jo så rigtig mange gange her. Det er også, at jeg begynder at tage 1 løg ad gangen, og så er alle de her rørende mens. Så. Men når vi er nede på de der 30-40 løg, når vi når hen, så siger jeg, bruger den her første. Så når vi når hertil, så kan jeg begynde at tage en af gangen, simpelthen bare for at få 1 løg og nogle nudler. Så der er jo masser af nudler tilbage. Det her, der er en mere her. Så der er 9 poser nudler mere. Yes. Skal vi lave videoen lidt kort? Kan I have en god torsdag, sov godt, god torsdag aften, og I kan en god weekend i morgen. Jeg har jo lavet weekend-video om morgenen rigtig lang tid. Men det er ikke sikkert, at jeg fortsætter mig at gøre det. Det er for sjov skyld. Det kan jo godt. Folk kan jo lade være med at se det. Yes, jeg vil hoppe ned rundt i byen. Jeg er ved at se den der tv-serie. Yes, jeg skal lige have den her What If, If and Otis sæson 7. Yes, jeg har opdateret min Bandicam videokorter, som jeg har licens til på den her Acer her. Og jeg har logget mig ind på min Steam-konto. Jeg har selvfølgelig også Steam på den der.
og har installeret EcoGame. Min lyd virker på EcoGame her, og mit game sound virker på den her. Men min voice virker ikke. Så yes, jeg kunne godt sidde og spille på den her nu, men det er klart, jeg vil hellere ligge her og spille. Jeg gider så ikke gønne det der og flytte den der og her. Det gider jeg ikke. Men jeg kunne godt sidde og spille lidt her. Det kunne jeg godt, men min voice har jeg ikke fået til at virke nu. Men det kunne jeg lave en lille video om. Yes, det kunne jeg lige lave. Yes, cut.